Hej, jeg hedder Lars, og jeg har firmacoaching.dk. Jeg er også Manovision kropsterapeut af Frederiksværk, som jeg har været siden 2016. Så jeg har været selvstændig alternativ behandler i snart 7 år. Det, som jeg har erfaring i, det er, at der er rigtig meget, som selvstændig man skal have overblik og styr på. Der er rigtig mange regler, man skal sætte sig ind i, om det handler om moms eller momsfritagelse, lønsumsafgift, erhvervsforsikringer, bank, erhvervskonto, alt muligt. Der er hele tiden noget, som man som selvstændig skal sætte sig ind i, og det er en jungle at finde rundt i rigtig meget. Så det har jeg sat mig for at ville hjælpe med, fordi det er natur ret god til i forhold til struktur og overblik. Så jeg kan hjælpe dig med at skabe det overblik, give dig roen, give dig støtten i at kunne gennemføre det at være selvstændig behandler. Både inden for det økonomiske, budget, økonomi, betalingsaftaler med videre, eller at få lavet en hjemmeside, hvor du selv kommer til at kunne arbejde i det, sådan så du kan blive fri for at skulle spørge mennesker om hjælp med at rette her og der. Så hvis det er noget, du synes kunne være godt, og noget, du har brug for, så kan du læse videre på hjemmesiden, eller du er også meget velkommen til at kontakte mig, tage en snak om, hvad det er, jeg måske kan gøre for dig. Så det kan være at høre fra dig. Ellers have det godt.